Goddag, det er Hermans Hjørne. Det er vores lokalhistoriske magasin, og vi har i øjeblikket et forløb, hvor vi går ad Buddingevej. Og vi følger den side af Buddingevej, der oprindeligt havde de ulige numre. Og så er vi nu kommet, fordi den er jo meget lang, den vej, eller var navnet meget lang. Og vi er kommet fra grænsen til Lyngby, og så er vi gået hele vejen op til den store rundkørsel, Buddinge Torv, og så er der jo nu nogle andre navne. Men det er den gamle Buddingevej, der fortsatte op gennem det, vi kalder Tinghøjparken i dag, altså mellem Kvickly Buddinge Center og så McDonald's, som så gik i første lille stykke, der hedder Tinghøj Parken, og så drejede den til højre til i det, der hedder Tinghøj Vej i dag, og i dag så slutter den jo ved Ringvejen. Men dengang, da der ikke var nogen ringvej. Ringvejen er jo først Glashus Ringvej, eller Ring 3. Den er først kommet i midten af 1950'erne. Så oprindeligt så gik den altså over der, hvor der nu er ringvej, og så knyttede den sig til det, der i dag hedder Tobaksvej. Og Tobaksvej var altså den oprindelige Buddingevej, og så endte vejen ved Gladsaxe Kirke. Så det var jo en enormt lang vej. Og så var jo det stykke, som vi nu beskæftiger os med, det var jo udlagt til industri. Og industrien den startede jo allerede ved selve Buddinge. Nu er der ikke meget tilbage af det, for ikke sige, der ikke er noget. Det er blevet til boligkvarter på den side. Men på den anden side af ringvejen, der er et industrikvarter. Og den fik jo så navn, denne lille stump vej, der var blevet skåret af, den fik så navn efter den tobaksfabrik, som jo nu er nedlagt. Den hed en gang American Tobacco, senere hed den House of Prince. Og nu er det åbenbart sket med tobakken, og så er det kun vejen tilbage. Men den side, vi er ved, det var den side, der er ud mod ringvejen, og der var det første virksomhed, vi møder her ved derud for Gladsaxevej. Der lå så noget, som ikke ses mere. Det hed Georg Jensens Sølvsmedie. Og det er jo et verdensnavn. Og denne Georg Jensen har jo været meget fremme i medierne, fordi det er jo gået på forskellige hænder. Men det var jo oprindeligt en meget, meget anerkendt virksomhed. Han startede allerede, altså selve Georg Jensen, i 1904 som sølvsmed i Bredgade, hvor han kun havde én lærling som hjælper. I løbet af kort tid var Georg Jensens sølvting så efterspurgte, at udvidelser var påkrævet. Efterhånden knyttede en række kunstnere og dygtige håndværkere til virksomheden, som i dag, og det er altså omkring 1960, denne oplysning er fra, cirka 400 mennesker, hvoraf hovedparten er højt kvalificerede håndværkere. Da det trods udvidelse af virksomheden havde knebet med at opfylde de ønsker med nære om at give sølvsmede, funktionærer og kunstnere bedre forhold at arbejde under, end det var muligt den gamle bygning i Ravnagade, så begyndte man en udflytning til Gladsaxe. I 1945 havde man erhvervet 3,5 tønder land. Temmelig meget. 3,5 tønder land. Stor grund mellem Tobaksvejen og
Ringvejen. Og der flyttede man så ud, og der var så over 400 medarbejdere her. Man byggede så stort i 1953, og så udviklede det sig. Og denne grund havde oprindelig adresse på Buddingevej 428. Det var meget høje nummer, og det var jo fordi, den var så lang, som den var. Først hed den Buddingevej 428, så hed den Tinghøjvej 96, og nu hedder den så Tobaksvej 7. Så det var en lille smule kompliceret. Og nu er det jo altså væk, og det er jo overtaget så af Tobaksfabrikken, og de har så fået lov at nedlægge den stump af Tobaksvejen, og så siger man, kan man købe en vej? Og det var meget omdiskuteret dengang, men det halve af Tobaksvejen, den er jo spist op af den tobaksfabrik. Og hele det stykke der med, hvor tobaksfabrikken ligger, og så ud mod Ringvejen, det er jo så blevet til et stort industriområde. Det var jo en kæmpe foretagende, det her. Så derfor er Tobaksvejen i dag jo kun på stykket fra Gladsaxe skole og over til kirken. Men der var altså Georg Jensen. Og så de næste, der var forskellige små og store virksomheder. Og jeg har et par af dem her. Der var nu kommer jeg til det. Der var en meget stor byggevirksomhed, der lå lidt længere henne. Der var nogle tomme grunde i lang tid derovre for kirken, over for skolen. Men når vi kommer hen til Tobaksvej nummer 19 til 21, så var der et meget stort byggefirma. Det var sådan et begreb dengang, Johan Christensen og søn. Det var sådan et begreb, man havde, en Johan Christensen villa. Og det var vel nogle af de første, der slog sig på disse etplanshuse, sådan type huse, som var sådan standardiseret, stort set ens. Og de byggede jo så der i efterkrigstiden, hvor det gik vældig stærkt, og de kom så her til Gladsaxe i 1950. Der har jeg et par oplysninger om det. De lå på Tobaksvej 19 til 21, og det stammede egentlig fra 1936, men de kom altså hertil, da der kom vældig gang i byggeriet efter 2. verdenskrig. Der læser vi i den lokale avis en lille tekstreklame for Johan Christensen. Ønsker de et hus, værsgo, så leveres de enkelte dele på deres grund lige til at sætte sammen. Enkelt og nemt, som at lege med byggeklodser. Det er vist meget sørg. Firmaet Johan Christensen og søn har specialiseret sig i levering af standardhuse, men påtager sig i øvrigt også opførelse af huse og entreprenørarbejder overalt i Storkøbenhavn. Firmaet oprettede først et maskinsnækkeri og plads på Tobaksvejen i 1950 og har salgskontor i København i Centrumsgården på Vesterbrogade.
Når man ser på det store antal medarbejdere, der er beskæftiget i firmaet, og det er altså omkring 500 her i 1957. Når man ser på det store antal medarbejdere, der er beskæftiget i firmaet, er det let forståeligt, at en mængde byggeri i Storkøbenhavn er sket ved firmaets medvirkning. Men man kan for eksempel tage et par af de hastigt opvoksende bebyggelser i Lundtofte og Vium, der er meget stærkt præget af firmaets virksomhed. Og der må jeg sige, det var en meget stor historie. Og hvad der så skete, tør jeg ikke sige, men det ophørte her i slutningen af 80'erne. Om det var krise eller hvad det var, tør jeg ikke sige. Men jeg har en annonce her, som viser noget fra 1960 om alt det. Det var dengang, der var masser af stillingsannoncer i bladene. En annonce her fra Jørgen Christensen og søn til varetagelse af konduktørarbejde på vores byggepladser for boligbyggeri i Storkøbenhavn søges en dygtig mand, der udlært som murer. Kræves flere års erfaring fra lignende stilling. Varig beskæftigelse under gode arbejdsvilkår. Kortfattet skriftlig ansøgning. Johan Christensen. Og søn. Og så kan jeg se, så står der Tobaksvejen 17-21. Oprindeligt var det 19-21. Så det har været en meget stor og meget ekspanderende virksomhed. Og jeg har så en ansøgning her fra Johan Christensen og søn om tilladelse til at bygge et hus. Og det er netop disse etplanshuse, som var så populære dengang i meget beskedne materialer. Jeg kan fortælle, at gavlene opføres i røde håndstrøgne sten, og facaderne beklædes med profileret træ. Der var nogen, der sagde, at der var ingen kunst i at putte sådan en husam. Jo, så beskedende. Der var så meget træ i det, og så taget bølge. Et eller andet, det elskede man jo også dengang. Og det har man jo senere opdaget. Ikke var nogen særlig. Men nu er det så noget helt andet, nemlig at den lokale tekniske skole overtog det. Og det er jo noget helt, helt andet. Og den havde jo vokseværk. Man havde jo en skole der, hvor der nu er posthus på Søborg Hovedgade. Og den var man jo meget stolt over. Den var jo meget flot. Allerede fra 1920'erne. Og solidt. Og bygget af den her berømte arkitekt Seest, som satte sit præg på mange af de smukkeste bygninger her i pionertiden. Men nu er det altså ved at være for småt. Og derfor har man så søgt nye placeringer, og der har de, som der stod i avisen, på Johan Christensens tidligere arealer og hans bygninger, som skolen har købt, eller mindre plads, og det lykkedes med bestyrelsen ud over den gamle udviklingsfond med oprettet en erhvervsfond, og så skal man lave udvikle sig mere og mere. Og der tør jeg nok sige, at der er sket temmelig meget på det her område. Og der står for eksempel en stor artikel her på en temmelig bar mark, der åbenbart ikke har været noget byggeri sådan, så tæt, som vi kender det i dag. Teknisk skole til mere end 100 millioner. Anden etape af skolebyggeriet er påbegyndt, og tredje etape ventes at stå klar i sommeren
1990. Så der må man sige, at der har virkelig været gang i den, og de har altså bygget og bygget, og jeg kan sige, at nu er der yderligere en Frederiksberg tekniske skole sluttet sammen med Gladsaxe. Og der har vi en, nogen kalder det teknisk gymnasium, det hedder TEC, og de udvider og udvider, og det ligger der jo så nu, den dag i dag. Det er jo et stort foretagende, nogen kalder det teknisk skole, nogen kalder det teknisk gymnasium. Og så er der yderligere et par meget store virksomheder, det der oprindeligt hed et industrikvarter. Det er jo så blevet kontoriseret, for at bruge et fint ord. Og det er jo IT-firmaer, der er en kæmpe stor blå bygning der med et IT-firma, der hedder Access. Og så er vi kommet op i 2010, og så er der et firma, der hedder Landis og Gyr, og så er der Trane og Trane. Det er alt sammen sådan nogle moderne elektronikfirmaer, og der kan jeg kun sige, at det er en helt, helt anden udvikling, end man troede først. Og foruden Johan Christensen, så lå der, og nu er vi kommet helt op til der, hvor boligbyggeriet begynder. Og lige efter Johan Christensen, der kom altså noget, der hedder byggeriets trælæs. Han, som også er en dengang stor virksomhed, der hedder, den var gjort sig fordelagtigt bekendt blandt byggeinteresserede. I forbindelse med virksomheden har arrangeret permanent udstilling af snart sagt alt inden for byggematerialer. Her kan man vælge netop de materialer, man foretrækker. Det vil altså mursten, døre, vinduer, parketgulv, belægning osv. Alt arrangeret smukt og let overskueligt, en idé, der fortjener den succes, den har fået. Og her er vi altså på Tobaksvej nummer 25, og så er det også sket med det. For så er vi kommet over i en helt anden byplan, nemlig en, der siger boligbyggeri. Og der er vi ved den bolig, det boligselskab, der hedder Ved Kirken. Og det er Gladsaxe Almene Boligselskab, som købte den gård, der lå her, og der byggede de så de etagehuse, der hedder Ved Kirken. Og det er jo så den sædvanlige udvikling, der lå en gård, og den hed Herberts Lyst, og den blev jo så, som alle de andre, desværre fjernet helt fra jordens overflade, og så byggede man i øvrigt noget pænt byggeri, og de havde adresse både på Tobaksvej og på Gladsaxe Møllevej. Det svarer til Tinghøjvej 197 til 225.
Disse etagehuse er fra 1949, og den der type, som man yndede dengang, grønne områder, røde mursten, kun to etager og så kønne altaner lige over for kirken. Så det kan vi godt sige, det er noget, der pynter på dig af den type, men af det lå man jo altså lige op til et industrikvarter, og det ved jeg ikke, hvor mange problemer det gav dengang, og det så var lejlighederne jo ikke særlig store. Men det var, at der var ikke nogen butikker eller noget på, i forbindelse med det her, men der lå jo så en gammel købmandsgård på Gladsaxe Møllevej lige på hjørnet. Og så når vi... Nå jo, så var der også et post, som det hed. Postindleveringssted. Og det kan jeg ikke lade være at grine lidt over. For i dag nedlægger man jo posthuse på livet løs. Men her, det er sådan 1962 i forbindelse med det her nye byggeri på hjørnet af Tobaksvej og Gladsaxe Møllevej, der oprettes. Den 8. september 1962 oprettes der et postindleveringssted hos tobakshandler L. Petersen, Tingervej 225. Og det vil sige, at det fungerede. Der står en hel masse adresser, som så det sorterer under dette distrikt. Og bestemt til postforsendelser, som ikke kunne afleveres under omdelingen, vil blive henlagt til afhentning ved postindleveringsstedet, hvor til lige vil kunne udbetales postanvisninger. Dem hører man vist heller aldrig mere noget om. Men det var dengang, man lavede rigtig service for beboerne fra postens side. Men nu er vi nået til Gladsaxe Kirke, og så standser vi her i denne omgang, og så går vi videre til den anden side, så skal vi til Lyngby igen. Så er vi vendt om, og vi har jo så kigget på Buddingevej på den ulige side, og nu skal vi se på den lige side. Og Buddingevej, den ligger jo kun delvis, eller for størstedelen af den i Mors Kommune, Gladsaxe Kommune, mens den begyndelsen ligger jo i Lyngby Taarbæk Kommune. Og ellers vil jeg jo ikke tale om Lyngby Taarbæk Kommune her, men jeg synes lige, jeg vil nævne, at noget af det mest markante byggeri på Buddingevej, det er det, man kalder de engelske rækkehuse, som ligger i dag meget tæt på vejen på begge sider. Meget stort kompleks, og i dag har jo så vejudvidelser osv. taget noget af forhaverne, men der er meget plads bagved, og de er meget smukke med altaner og balustrader, og så er det et, når man står her, en annonce fra Buddingevej 42B, super attraktivt engelsk rækkehus med perfekt beliggenhed. Og det er fra 1930. Og der har jeg også en lille annonce, dengang da de var til salg i november 1930. Og der står her, de sidste rækkehuse i Kongens Lyngby sælges for 21.300 per styk. Det er altså 1930, vi snakker om. Med udbetaling efter solide køberes ønsker. Det er ikke hvem som helst, man vil have der. Men der er også 5 værelser og pigeværelser. Man taler ikke om pigeværelser som et værelse. Altså 5 værelser og pigeværelser, det er 6 værelser.
al moderne komfort, derunder badeværelse og centralvarme. Og det har jo været i 1930 jo nok sådan lidt avanceret med badeværelse og centralvarme, garage og tennisbane. Og så kan man der her nogle forskellige punkter. Man kan aftale tid på ejendommens kontor, Engelsborgvej nummer 25, Lyngby. Det gik jo altså hele vejen rundt der ved Engelsborgvej fra Buddingevej. Og så er der to overretssagfører, der tager sig af det, blandt andet en, der hedder Svending Larsen. Og så kunne vi måske som en lille aktuel ting sige, at en af de, der er flyttet ind senest her, at det er vores nyudnævnte kulturminister Marianne Jelved, der har boet inde i den store by, og nu er hun altså flyttet hertil. Eller ikke hertil, men lige på kanten af Lyngby til os. Vores kommune starter ved Buddingevej 94. Og der lå et garneri, som så mange andre steder, og det er lige op til den lille vej, der hedder Møllestien. Og der ligger jo nu, der har været nogle garnerier på rad. Man kan stadig se nogle af de store villaer, men ellers er der moderne rækkehuse og et klanshus og dobbelt huse og forskellige versioner, og de hedder alle sammen noget, som kan forvirre folk. Den første hedder Møllestien, den næste hedder Møllekrogen, og den tredje hedder Mølletoften. Og det er alt sammen noget, der refererer til Buddinge Mølle. Vi havde jo kun én mølle her, selvom vi har flere mølleveje. Så var der kun én mølle i vores kommune, og den lå på hjørnet af Gammelmosevej og Buddingevej, hvor der nu er et gult murstens boligkompleks, som netop også hedder Mølleparken. Og hvis man kigger godt efter i de forskellige små haveanlæg, der er rundt på arealet, så kan man se, at nogle steder er der i stedet for de almindelige plantesten, så er nogle af de rigtige runde møllesten, der faktisk er blevet genbrugt der, som fortæller lidt om den gamle mølle. Og den har altså ligget der fra 80'erne, 1880'erne og så op her til 1960'erne. Men vi starter altså med et garneri, der lå ved Møllestien, så vi kan sige på hjørnet af Møllestien. Og der lå et garneri, og det havde et meget, meget besynderligt navn. Nu er der villaen, den er der stadigvæk, og den er fra 1899, så der var et af de første huse her på denne strækning. Altså det der, hvor der nu så er dobbelt huse og række huse om vejen Møllestien. Men nu er de desværre pillet navnet eller visket navnet ud, der var på gavlen ud mod vejen, der var sådan en pæn lille tavle, hvor der stod navn på. Og det hed noget så bemærkværdigt som Åfø. Og så spørger man sig, hvad det er. Det staves A-A-P-H-E. Åfø eller Åfø. Og nogen kalder det garneriet Fort Ly. Og det refererer selvfølgelig til Lyngby Fort, og det ligger jo lige op til grænsen til
der er Saxe. Og der er jo en vej på Lyngby siden, der hedder Glacide, og et glacis er det fortærring, der er til en, et befæstningsanlæg. Og det her er altså ligget lige op til, men fortet gemmer vi til en anden gang. Men når heldigvis, så er der nogle mennesker, der kan hjælpe en, når jeg har spekuleret på, hvordan i verdens rige lande, de har fået det der mærkelige navn, og nu har de altså også kalket det væk. Men indtil for nylig, eller for nogle år siden, der kunne jeg da huske, det stod der endnu. Det var opkaldt efter deres børn. For de havde en, der hed Alfred, og en, der hed Axel, og en, der hed Petra, og en, der hed Henry, og en, der hed Else. A-A-P-H-E. Og det har været svært. Og så fortalte vedkommende mig, at de fik en ny i 1909, der hed Åge. Men der havde de andre givet navnet, så vi har ikke denne Åge. Han har ikke fået lov at figurere. Men denne villa, og der har man så der haft et garneri fra 1899 og så op til vejen tid. Jeg ved ikke, hvornår, men de dobbelthuse på grunden, de er opført allerede i 1943. Men selve gartnervillaen, den er der sørme endnu. Og den var til salg for nylig, og der kan jeg da fortælle, hvad der står af pragtfulde ting. Stor annonce, meget flotte interiør og kæmpe terrasse og utroligt smukt hus, beliggende på lille lukket vej. Det er altså delvis rigtigt, for selvom indgangen er fra Møllesten, så er jo altså gavlen, den er ud mod Buddingevej. Ejendommen er opført 1899 og fremstår virkelig flot og istandsat med store, smukke, lyse rum. Alt er hvidt, og huset har en helt fantastisk, idyllisk stemning. Huset er i halvandet plan på 151 kvadratmeter og 64 kvadratmeter kælder. Der er en træ trappe til første sal med høje paneler, skøn lys stue med granat og adgang til det skønneste køkken alrum med brændeovn, soveværelse, lækkert badeværelse med brusenisje og gulvvarme. Og så står der noget, som jeg ikke forstår, men det er da ærlig snak. Badeværelse og soveværelse er ikke godkendt til beboelse. Og så må jeg sige, hvad i alverden skal man med et badeværelse og soveværelse, man ikke må bruge. Men det er jo åbenbart forholdene. Første sal har tre skønne, store, lyse værelser, hvor det ene er et gennemgangsværelse. Flot og lyst nyere badeværelse. Stilen af den smukke gamle med stuklofter, brædegulve og fyldningsdøre samt sprossede vinduer. Og der må vi igen sige, tænk alle de mennesker, der har flået deres stuklofter ned og sat nye tigtræs, enkle døre, glatte døre, i stedet for fyldningsdøre. Men det er sådan, som moderne skifter. Her har vi altså den gode gamle stil. Og så står der yderligere, at kælderen er indrettet med stort disponibel værelseslignende rum. Og så er vi også ude og svømme igen her. Værelseslignende. God bordplads, porcelænshåndvask, viktualierum
og værksted. Virkelig idyllisk have, plantet i lyserød pink. Vid og lad vinden. Haven er helt lukket og ugeneret. Omgivet af hvidt rækværk, roser med stor græsplæne, smuk nyanlagt terrasse, hvid overdækket pergola. En videre udhus og to brændende skuer. Indbyder yderst charmerende bolig. Og den her annonce er fra 1906, og der var man oppe på 4,995 millioner, det vil sige 5 millioner i 1906. Det var altså også temmelig meget. Men det viser, at nogle huse kan være gamle og åbenbart nydeligt velholdt og i den gamle stil, og at de ikke, men det har været gartnerfamiliens stil. Så er der bygget de der dobbelthuse og rækkehuse, som ligner hinanden alle sammen, og dem er der ikke så meget spænding ved. Derimod har vi en af de gamle villaer igen på Buddingevej 112. Og det er også en, det er altså så ved hjørnet af Møllekrogen. Og her er vi også omkring år 1900, og der boede en ikke ukendt mand. Og det er også en stor, flot villa, og den hedder Målet. Og så er det, jeg spørger, hvad er det for et mål? Men det må være noget, de har gået og drømt om, måske. Men det var en gymnastiklærer, der hed Liebe Trau. Og vi har et billede af dem, hvor de sidder her. Fatter sidder med kasket og en lang pibe, og en anden herre sidder ned, og så står der to damer og serverer. Det var dengang damerne kendte deres plads. De stod op og serverede, og herrerne sad og nød deres kaffe eller drinks, eller hvad det er. Ham har vi en lille smule erindring om, fordi her vores gamle læge, Slanbusch, han fortalte lidt om en hændelse i sine erindringer, hvor han havde en oplevelse med denne her Liebe Trau. Slanbusch, han kom jo her til Gladsaxe i 1905 og var den første læge. Han boede på det hed Enghavevej, senere hed det Bag Torvet, og senere hed det Søborg Hovedgade 224. Men han var altså den første læge og har skrevet nogle erindringer fra 1939, der hed Efter konsultationstid. Han var både kant farm og kant med. Og han fortæller sig, hvordan det var at bo der i den lille bitte landsby Buddinge. De første år var forbindelsen med København kun landevejen. Man måtte gå eller køre med en vogn ind til Bispebjerg for der at tage sporvognen. Og det var jo fordi København havde indlemmet, det skal jeg lige nævne, havde jo indlemmet mange af omegnskommunerne, deriblandt Brønshøj, og der hørte jo så også Bispebjerg, Vandløse og Imdrup og alt muligt til. Og så er de anlagt kirkegården, Bispebjerg Kirkegård, og lidt senere så kom der Bispebjerg Hospital, og derfor lavede man en sporvogn til Bispebjerg. Men det var et godt stykke at gå fra Buddinge, altså der hvor Rådhuset ligger i dag,
og så til Bispebjerg. Jeg blev efterhånden en god fodgænger. Jeg praktiserede per ben, og det man kaldte en galosse læge. Han gik rundt, den stakkels mand. Det var min tanke, at jeg muligvis kunne overvinde min sygdom. Han havde som studerende været meget, haft lungetuberkulose, og det var jo noget, man dengang enten overvandt eller også døde af. Men han siger, jeg ville trodse min sygdom, ligesom Blikker havde gjort, og jeg må sige, det var ikke nogen dårlig idé. Jeg, som da jeg flyttede ud til Buddinge i 1905, dårligt kunne slæbe mig et par kilometer, blev snart en utrættelig fodgænger, som gik lange ture i timer, uden at føle nogen træthed. Men også det tog tid. Jeg husker min dødelige træthed i begyndelsen, når jeg kom hjem fra en tur i praksis. Og min mismod, når jeg satte de trætte ben i gang igen. Blev det for galt, måtte jeg låne min genbo bagerens vogn. Og det var en bager, der boede der lige over for Rådhuset, der hvor Buddingecentret ligger i dag. Og denne bager, den tjenstvillige mand, han lånte mig hest og vogn. På vognen stod med store bogstaver mandens navn og stilling. Og det har jeg altså fundet frem til. Denne bager, det var O.P. Sørensen, der havde bageri og konditori Buddinge. Og det må jeg nok sige, var ganske flot bygning, hvor der altså både var bageri og café og konditori, og så havde den sandelig Søborg nummer 3. Så da der kom telefon til Søborg, så var han altså en af de første, der var med der. Og jeg kan også se, at der var en hel masse folk, der boede der, så det har været en ret stor virksomhed. Sørensen, bager Sørensen. Og så fik han altså lov at låne den her bagervogn, og det er jo meget skik at tænke sig en læge, der sidder der højt til vogns med hest. Tænker, han kunne styre en hestevogn. Det er jeg meget imponeret over. Men det gjorde han altså. På vognen stod med store bogstaver mandens stilling og navn, altså bager Sørensen. Noget uden for byen kørte jeg omvendt fodgænger, der høfligt lettede på huden. Må jeg køre med, bager? Spurgte han. Jeg tog ham op. Under jævn passage rullede vi videre. Ved Søberhus Kro kom en mand ud og vinkede til mig. Det var en mand, der netop for nogle dage siden havde været hos mig og truffet en aftale om min hjælp ved hans hustrus forekommende nedkomst. Jeg standsede og talte med ham om hende og min passager, som havde siddet tavs, til vi satte os i gang igen, sagde undskyld. Jeg kunne høre på samtalen, at de er læge. Det var altså ikke faldet mig ind. Nå, de antog mig for en bager i civil, svarede jeg. Vi tog nu anledning til at forestille os nærmere for en anden. Han var den bekendte fægtelærer Liebetrau og kom netop ude fra en villa, han havde ladet bygge i min omegn. Jeg har nu været læge for ham i mange år. Og det var denne Liebetrau her og fra Buddingevej 110. Så går vi videre, og så ser vi et hav af små rækkehuse, og altså de, alle dem der med mølle
og de har opført her i 1940'erne, og der må jeg sige, at jeg er ret imponeret over, at man egentlig kunne bygge sig solidt og så pænt i krigstiden, eller nogle af rækkehusene her i Møllekrogen 146. Men så kommer vi til et andet gartneri, med en, også en meget stor, flot villa, og den er, nu er vi kommet til nummer 116. Og det er også fra omkring århundredeskiftet, hvor en mand, der hed Freddy Dupont Sørensen, byggede den her store, flotte villa, som ligger der endnu. Og der var jo så fire tønder land, og denne Dupont Sørensen, senere kaldte familien sig bare Dupont, og han havde et meget kendt gartneri, og der har datteren Valborg Dupont, hun har fortalt mig, at han hedder så Frederik Johannes Sørensen, men har været i Amerika. Han var blevet født af danske forældre i USA, og så skulle han ikke, blev han kaldt ikke Frederik, men Freddy. Og så var altså han også af fransk afstamning og havde Dupont som mellemnavn. Og der var et område på tre tønder land, og der var han en af de første her, og det var bare noget, han havde lært i Amerika. Han havde ferskengartneri, og en af de første, der dyrkede tomater, altså i drivhuse. Det var allerede fra omkring år 1900, og det hed Fredensborg. Senere overtog en søn, der var malermester, og familien har haft det indtil for nylig. Og der ved vi, at denne familie har altså udstykket alt det. Jeg kan se, at den her villa har været til salg mange gange, og lidt af haven har de udstykket til en etplans villa fra 1971, hvor en af sønnerne boede, der havde virksomhed med malervirksomheden. Så når vi hen til hjørnet af Gammel Mosevej, og der var noget, der hed, altså på hjørnet af Buddingevej og Gammel Mosevej. På Buddingevej var det 132-36, og om hjørnet på Gammel Mosevej var det 92-96. Men der var noget, der hed Gladsaxe Kommunes Stenplads. Stenplads, det må være sådan en vejvæsen, der har haft et eller andet oplag der. Men der blev man enige om åbenbart at bruge det til noget andet, nemlig der ligger en ejendom i dag, som er ganske køn. Det er en fra 1950, hvor man byggede jo sådan med stue, første og anden sal i røde mursten, og den her ejendom havde tre gavle. Og det var det, man kaldte aldersrentenyderboliger. Og det er jo ikke rigtig et ord, man bruger i dag. Dengang hed folkepensionen jo aldersrente, og så var man aldersrentenyder, når man i dag er pensionist. Og den indrettede man så til 20 lejligheder.
Jeg har her en lille oversigt fra en lille bog om Gladsaxe Kommune i 1950, hvor der står, for at være på højde med udviklingen, for at kunne imødekomme fremtidige krav fra aldersrentemodtagere om billige boliger, har kommunen i øjeblikket under opførelse 3 komplekser, der alene reserveres aldersrentemodtagere. Det drejer sig om ejendom i Kiblings Allé, i Søndergaard Park og ved Buddingevej. Og denne her ved Buddingevej viser lejlighedens indretning. Det er dels etværelseslejligheder, dels et værelse med kammer. Til alle lejlighederne er der en rummelig forstue, køkken, WC og bad. Og 20 lejligheder er der, 8 styk med et rum og 12 styk med 2 rum. Og så var det noget lidt usædvanligt, at det her stykke blev brugt til også en biblioteksfilial. Og det var på det tidspunkt, hvor man havde temmelig mange mindre filialer. De er jo efterhånden forsvundet, men huset skulle altså her være fra 51, og så lavede man en biblioteksfilial. Det var en opfordring fra Stengård Grundejerforening, som henstillede til sognerådet, at man undersøgte mulighederne på etablering af en filial i kvarteret. Og så endte det altså med, at man fik en enkel lejlighed her, indrettet til et biblioteksfilial. Men den fik ikke lang levetid. Den levede fra 51 til 64, så blev den nedlagt, og så blev bogbestanden overført til det, der dengang hed Buddinge filial. Så kommer vi til det store kryds her ved Gammel Mosevej og Buddingevej. Og der var jo en lidt øde plads, der hvor der nu er etagehuse, det der hedder Lyngparken 2. Men den kommer vi til. Lyngparken 2, det er etagehuse, mens det der hedder Lyngparken 1, det er rækkehuse. Og rækkehusene er opført på Gammel Mosevej omkring 1950, hvor der skete ganske enormt. Til gengæld lå så det store areal mellem Motorvejen og Buddingevej og Gammel Mosevej, det lå hen. Og det har man åbenbart ventet på nogle vejplaner, eller jeg ved ikke hvorfor. Men der var man altså helt oppe i 1970'erne, før man fik disse etagehuse bygget. Men så går vi videre med den del af Buddingevej, som ligger syd for Gammel Mosevej. Og det bliver så næste uge. Vi takker for det, I lyttede med. Det var Arne Hermann med det lokalhistoriske magasin Hermanns Hjørne. Tak for i dag.